Jeg vil nu vise jer, hvordan man laver en underside til en side. En underside er som nævnt den lille underknap, der kommer til syne under den øverste menubjælke. Det første du skal gøre er selvfølgelig at være logget ind. Derefter skal du klikke på den knap, der hedder Dashboard eller Instrumentbræt. Når du kommer ind, vil du se dette billede, der viser, hvad for nogle sites du har til din rådighed. Klik på Visit Dashboard eller Besøg Instrumentbrættet. Og i venstre menuen kan du se de forskellige muligheder, du har for at lave og forskellige ting og redigere. Der skal du klikke på Pages. Pages har vi jo været inde i tidligere og oprette en side. Og proceduren er for så vidt den samme. Opret en side ved at klikke på Add New Page. Skriv derefter den overskrift, du ønsker, at din underside skal have. Det kunne fx være Grammar Exercises. Og du kan eventuelt skrive en lille beskrivelse, der passer til. Nu har du skrevet din tekst. Og du er klar til at oprette den som side. Du kan igen gemme som et udkast, altså en ikke offentliggjort side. Eller du kan vælge at offentliggøre siden, så den kan ses synligt på nettet. Men vi vil gerne have den oprettet som en underside til vores grammar page, som vi lavede tidligere. Derfor skal du gå over til højre i menuen på der, hvor der hedder Page Attributes. Der trykker du på den knap, der hedder Parents, og i øjeblikket er der No Parent, det vil sige, at vi har oprettet en side, som er en almindelig side, som vi lavede før, men vi vil gerne have den til at figurere under vores Grammar Page, som vi skabte tidligere. Derfor klikker du nu på Grammar, og her har du så alle de sider, der overhovedet er tilgængeligt på engelsk-sitet til at være, og det er sådan set det hele. Nu er du klar til at offentliggøre din underpage. Du klikker Publish. Og nu kan vi se, hvad det er for nogle ting, vi har lavet. Her finder vi vores Grammar Exercises. Og det er sådan set det hele.